Formålet med dette forsøg er at undersøge, hvad der sker med stofskiftet, når man begynder at arbejde, og hvad der sker, når man holder op med at arbejde. I vores krop der har vi to forskellige slags muskelfibre, nemlig de røde og de hvide. De røde muskelfibre de kan arbejde i lang tid uden at blive trætte. Det kan de, fordi de har en rig blodforsyning, et højt indhold af myoglobin og en effektiv aerob energiproduktion. Og det gør dem velegnet til udenholdenhedssport, f.eks. maraton og cykelløb. De hvide fibre derimod, de er tykkere, og de kan meget hurtigere udvikle høj kraft. De har en effektiv anaerob energiproduktion, men bliver desværre hurtigt trætte. Så det vil sige, at de er velegnet til idrætsgren, hvor styrke og hurtighed er vigtigt. Hos de fleste mennesker, der er fordelingen af muskelfibre 50% af hver. Men antallet af de forskellige muskelfibre varierer fra muskel til muskel. For eksempel så har triceps flest hvide, mens den dybe lægmuskel har flest røde. Og det giver god mening i det, at triceps den ofte skal bruges til at løfte tunge ting, mens lægmusklen skal bruges til at løbe og gå, som man jo bruger hele tiden. Man kan øge andelen af de forskellige muskelfibre ved hård træning. For eksempel så kan man øge de hvide muskelfibre ved at lave styrketræning, mens man kan øge andelen af røde muskelfibre ved konditionstræning. Jo højere pulsen er, jo mere ilt kommer der ud til musklerne og kroppen. Pulsen er et udtryk for, hvor mange gange hjertet pumper på et minut. Så jo højere en puls, jo mere blod bliver der pumpet rundt i kroppen. Derfor kommer der også mere ilt, da det bliver transporteret med blodet. Blodkredsløbet er kroppens transportnet og transporterer ilt ud til alle cellerne i kroppen samt fjerner kuldioxiden. Det består af 4 hoveddele: lungerne, blodkredsløbet, hjertet og blodkarnettet. Ilten optages i lungerne, og hjertet pumper det iltede blod ud i kroppen. Blodkredsløbet har en stor indflydelse på, hvor gode vi er til fysisk arbejde, da pulsen hænger sammen med, hvor godt hjertet pumper blodet rundt. Og en god iltoptagelse er vigtig, hvis man vil præstere godt i sport. ATP er et stof, som giver os kemisk energi. Vi skal bruge stoffet ATP hele tiden, ellers dør vi. Cellerne har heldigvis et lille lager af ATP, så det ikke slipper op. ATP gendannes hele tiden via respirationsprocessen. Det sker ved, at vi har glukose og ilt plus ADP og nogle P-fosfater. Det bliver så omdannet til kuldioxid, vand og ATP. Når kroppen spalter ATP til ADP, bliver der udgjort en masse kemisk energi, og det skal vi bruge til, når musklerne trækker os sammen, eller bare generelt alle funktioner i kroppen. ATP sammenlignes også med et batteri, da det er genopladeligt, og vi skal bruge det hele tiden. Stofskifte er energiomsætning hos alle levende organismer. Stofskiftet påvirker alle menneskekroppens celler, og den har stor betydning for både vores helbred, ældningsproces, kalorieforbrænding og kropsvægt. Selvom man tit kun hører folk snakke om stofskifte ved vægt og kalorieforbrænding, så er det altså alle de kemiske reaktioner, alle de hormoner, hjerne, tarm og fedtceller, som er med til at regulere vores helbred og så videre. Vi har 3 komponenter inden for stofskiftet om den samlede energi. Det første er basalstofskiftet, også kaldet hvilestofskiftet, og det afhænger af alder, vægt og køn. Det andet er den mængde energi, kroppen forbruger ved et måltid, også kaldet fødeinduceret termogenese. Og det tredje komponent er den mængde energi, vi forbrænder med fysisk aktivitet. Den første hypotese er, at ved overgangen fra hvile til arbejde stiger pulsen med det samme til et højere konstant niveau. Men det er ikke helt rigtigt, fordi at hvis man for eksempel er ude at løbe, så starter man med den anaerob forbrænding, fordi man ikke skal bruge ilt de første minutter, og derefter har man en aerob forbrænding. Pulsen bliver derfor ikke konstant med det samme, da det tager kroppen et par minutter at indstille sig, da hjernen først skal registrere iltbehovet, og derefter sætter hjertet til at pumpe hurtigere og øge lungeventilationen. Den anden hypotese er, at ved afslutningen af arbejdet falder pulsen med det samme til hvileniveau. Og det har vi lavet om til, at ved afslutningen af arbejdet falder pulsen ikke med det samme til hvileniveau. Og det kan der være 3 grunde til. For det første, så efter man har været aktiv, så er kroppens lager ATP og kreatinfosfat i bund, så derfor skal det hele gendannes igen, hvilket kaldes iltgæld. Iltgælden er dog allerede efter få minutter tilbagebetalt.
For det andet, så er muskelcellernes indhold af myoglobin, de har også afgivet det meste af deres iltlager, så disse kræver mere ilt, efter man har afsluttet arbejdet, for at de kan bygge sig op igen. Og for det tredje, så har muskel- og leverceller også brug for ilt til at omdanne mælkesyren til glykogen. Alt det kræver ilt, så derfor er man forpustet lige efter man har været aktiv. Men selvom man får pusten igen efter noget tid, kan der gå timer, før pulsen falder til det daværende hvileniveau, da kroppen skal restituere efter arbejdet. Så er vi nået til fremgangsmåde, og vi havde jo de her 3 forskellige forsøgspersoner, og den første forsøgsperson monterede en pulsmåler lige under brystet og satte sig op på den her ergometercykel. Her sad forsøgspersonen stille og slappede af i 2 minutter, mens en anden person aflæste forsøgspersonens puls hver 5. sekund på et pulsur. Efter de 2 minutters hvile gik forsøgspersonen i gang med at cykle i et tempo, og med en modstander gjorde det ret hårdt at cykle. Det gjorde hun så de næste 7 minutter med cirka samme fart, og mens fik hun både målt og aflæst sin puls hvert 5. sekund stadigvæk. Efter de her 7 minutters arbejde, så stoppede hun med at cykle, og skulle stadig blive siddende og hvile i 3 minutter, hvor hun også stadig fik aflæst sin puls hver 5. sekund. Herefter var forsøget så slut, og det gentog vi så med alle 3 forsøgspersoner. Jamen altså på figur 1 her, der kan vi jo se mellem de 2 første lodrette streger, altså fra start til inden steady state, der foregår den anaerobe forbrænding, hvor kroppen har altså ikke registreret, at den har et ekstra iltbehov, så den har mulighed for at producere den nødvendige energi, altså ATP, uden ekstra ilt. Og mellem den anden lodrette streg til den tredje lodrette streg, der er det så her steady state er, det hvor kroppen så har opdaget, at iltbehovet, og derefter så går den så over til det her aerobe forbrænding. Mellem den steady state, der skulle den gerne være konstant, og det er her kroppen optager den ilt, den har brug for. Mellem den tredje lodrette streg til slut, der kan vi så se, at grafen den falder, eller figuren den falder. Og det er altså på grund af den her iltgæld, som den skal gøre godt med. Og det er så, hvor kroppen skal gøre godt for den her anaerobe forbrænding, den havde fra starten. Jamen, ud fra det her forsøg har vi jo så fået en masse forskellige resultater, og det har vi så valgt at sætte ind i en graf under resultatbehandling. Og på denne her figur 2 kan vi så se, at i opstartsfasen starter man med en utilstrækkelig iltoptagelse, hvor man gør brug af anaerob energiproduktion, hvor i den næste fase her mellem den konstante, altså det her steady state, hvor pulsen hverken falder eller stiger særlig meget, den skulle gerne være konstant. Og det er så her, man arbejder med en tilstrækkelig iltoptagelse fra den aerobe energiomsætning. Og efter det, hvor altså grafen her i den falder, det er så efter det ophørte arbejde, der har man så den her iltgæld, som man skal prøve at komme af med i de næste par minutter, som man skal betale af på. Og derfor vil hvilepulsen så være forhøjet mere end før det påbegyndte arbejde. Jamen, godmorgen første A. Jeg er glad for, at der er så stort et fremmøde. Jeg kan godt se, at jer der måske får prisen for højst fravær. Nå, men I kan jo godt huske det her forsøg, vi havde med den her cykel, hvor vi alle sammen skulle cykle, og det her det er nogle af de her begreber, vi skal kigge på i dag. Anaerob og aerob energiomsætning og iltgæld. Og så tænker jeg, at vi skulle have en lille klassediskussion over nogle af de her spørgsmål. Jamen, det første spørgsmål, det hedder, hvilken form for energi skal musklerne have for at arbejde? Er der nogen, der... Ja, Christine? Ja, musklerne de skal jo bruge ATP, fordi det er ATP, som gør, at musklerne de kan trække sig sammen og vedligeholde sig og lave deres funktioner i kroppen. Og ATP det bliver dannet i respirationsprocessen, via respirationsprocessen, hvor det hele tiden bliver gendannet, og respirationsprocessen den foregår i cellens mitokondrier. Så vi har altså hele tiden et lille lager af ATP, som vi kan trække fra, men det bliver gendannet hele tiden. Yes, rigtig godt. Yes, jeg har nok alle sammen prøvet det at være ude og lave motion, og så er der nogle af jer, der sveder, ikke? Men så tænker jeg egentlig, hvorfor er det egentlig, man sveder, når man knokler? Er det fordi, man er for fed, eller fordi man er i dårlig form? Er der nogen, der ved det? Yes. Jamen altså, grunden til, at man sveder, det er fordi, at sveden simpelthen skal afkøle en. Okay. Hvis man ikke sveder, så vil man simpelthen koge over, og så sveden det er en form for afkølingssystem for kroppen. Lige præcis.
Det er lige det, hvad man kalder det, afkølingssystem. Ja, og så er der jo også, hvad har svedningen indflydelse på pulsen? Har det det? Altså i realiteten så har det jo ikke nogen indflydelse, fordi det er to forskellige ting. Men hvis man ikke svedte, så vil man simpelthen få et hedeslag. Og det der, du spurgte med, om det var dem, der var fede, eller dem, der var i form, der svedte mest, så kan man sige, at svedkirtlerne, de vokser faktisk lidt ligesom musklerne, når man træner meget. Så en, der er i super god form, vil faktisk svede mere, end en normalt utrænet person. Hvad så med de fede? De fede sveder så også godt? Ja, de fede, de sveder godt nok også, men en normal person, som for eksempel også herinde, vi vil svede mindre end en supertrænet OL-atlet. Så jo bedre kondi man er, jo mere sveder man egentlig også? Ja. Jeg tænkte på, om vi lige skal se et lille klip fra, da I cyklede på de her cykler, så jeg sætter det lige op på tavlen her, så kan vi se den. Under det her cykelforsøg, der har vi jo leget lidt med iltgæld og aerob og anaerob energiomsætning. Jeg vil egentlig bare gerne have dig til at forklare de her to begreber, hvis du kan det. Ja, anaerob energiomsætning og forbrænding, det er, når der ikke indgår ilt, og så aerob, det er, når der gør. For det anaerobe, det er til, når det har noget med styrke at gøre, og så aerob til mere kondi. Ja. Under det her forsøg, kan du så beskrive, hvornår vi har haft henholdsvis anaerob eller aerob energiomsætning? Ja, altså i starten, da vi cyklede, så brugte vi en anaerob forbrænding, fordi at før hjernen ligesom registrerer, at der er et ildbehov, så går der lige et par minutter før, at vi ligesom har informeret kredsløbet og lungeventilation og sådan noget. Så først er det anaerob, og så begynder den så på en aerob, når kroppen ligesom har indstillet sig. Hvad kaldes det her stadie også? Det er steady state, ligesom når pulsen kommer op og har den cirka samme i det stykke tid. Yes, men hvorfor er det, vi egentlig bruger en ergometercykel til at måle energiomsætningen? Altså, det er ret nemt i forhold til grupperne ligesom at indstille den, sådan, så at alle grupperne arbejder lige så meget. Og man kunne ligesom se, hvor mange kilometer i timen man kørte, og hvor meget watt man brugte. Så derfor så kunne man sammenligne resultaterne indbyrdes i gruppen. Så det fungerede ret godt. Yes, det er lige præcis, at vi kan sammenligne de her resultater, vi får, så vi rent faktisk kan bruge de her resultater til noget, fordi ellers så vil det jo svært, når vi alle sammen vejer forskelligt og er højdemæssigt, ikke? Yes, så tænkte jeg på, at vi kunne bruge nogle af fejlkilderne. Nævne nogle af dem. Ja, altså nogle som vi havde, det var, at når man skulle måle pulsen på pulsuret, så nogle gange så gav den nogle udslag, der enten var meget højere eller lavere, end hvad det sådan normalt var. Og så hvis det lige var på det tidspunkt, at man lige fik noteret dem ned, så kunne det godt give et lidt forkert billede af, hvordan pulsen egentlig var. Ja, helt sikkert, det kan jeg godt se. Og så var det også sådan lidt svært at måle hvilepulsen, fordi at det er jo svært at slappe helt af, når man er i et larmende festlokale, og der var folk, der spillede musik, og man ligesom skulle sådan op på cyklen og sådan noget. Så derfor så skulle man måske også have målt sin hvilepuls under nogle andre omstændigheder. Ja, så det ville måske have været bedre, hvis vi alle sammen havde fået lokal vejr, så vi sad helt roligt og var klar på den her hvilepuls. Ja, helt klart. Ja, det skriver jeg lige til nogen til mig selv. Formålet med dette forsøg var at beskrive og undersøge, hvad der sker med stofskiftet, når man starter noget fysisk arbejde, under arbejdet og bagefter arbejdet. Inden vi påbegyndte vores forsøg, var vores hypoteser: ved overgangen fra hvile til arbejde stiger pulsen med det samme til et højere niveau, men det tager noget tid, før det bliver konstant. Og ved afslutningen af arbejdet falder pulsen ikke med det samme til hvileniveau. Vi kan ud fra vores resultater bekræfte begge hypoteser, da vores puls som sagt ikke faldt til hvileniveau med det samme, og der gik noget tid under arbejdet, inden vores puls blev konstant. Vi kan konkludere, at formålet er opfyldt, og det er et vellykket forsøg uden de store påvirkende fejlkilder.